hedder Brian Berggren. Jeg er 47 år gammel. Jeg har noget, som hedder Helsingør Kampsportscenter, som er her, hvor vi står i dag. Jeg er født og opvokset i Helsingør og træner brasiliansk jiu-jitsu. Her i Helsingør Kampsportscenter, der træner vi brasiliansk jiu-jitsu, men det er en masse filosofier fra mange af de andre kampsporter, jeg har trænet før. Det, jeg synes, der er vigtigt, når man træner kampsport i forhold til mange ting, som foregår i dag, det er det her med, at man er nærværende. Man arbejder med det, man har svært ved. Og det er brasiliansk jiu-jitsu et rigtig godt redskab til, som jeg har super meget fokus på. Fordi jeg synes, når man træner andre kampsporter, så synes jeg meget, at hvis man træner for eksempel noget med slag og spark, ikke at jeg ikke kan lide at slag og spark, fordi det har jeg også lavet rigtig meget, hvilket jeg også rigtig godt kan lide at lave, så synes jeg, at man kan altid løbe sin vej, hvis man kan sige det sådan. Når man træner brasiliansk jiu-jitsu, når der ligger en eller anden stor mand oven på en, så kan man ikke bare løbe sin vej. Og det synes jeg er super fedt, fordi man kan ikke bare løbe for sine problemer. Man er nødt til at håndtere sine problemer, man er nødt til at face sine problemer. Og det synes jeg, brasiliansk jiu-jitsu er et rigtig godt redskab til. Det er jo ikke bare en træning, det er jo mere sådan en helt livsstil, man kan sige, en rejse, som man kommer ud i, hvis man tør, og man gider at gøre noget ved det selv. Der er en virkelig god atmosfære hernede. Jeg kan huske, da jeg startede, der var jeg lidt nervøs for, at det var sådan lidt en lukket mandeklub. Men det har det overhovedet ikke været. Og folk er så søde og rare og meget nede på jorden og er virkelig gode til at tage imod nye mennesker. Og det er en rar, afslappet stemning, der er, når man træner med Brian. Han er dygtig til at lære fra sig og sørge for at få skabt et miljø, hvor man kan stille spørgsmål, uden at føle sig fuldstændig åndssvag. Og det er jo også et plus, især hvis man er helt ny, så det er rigtig rart, at man kan stille spørgsmål og ikke forstå tingene ordentligt, og så hjælper han selvfølgelig med det. Jeg hedder Jesper, og jeg er nede og aflevere min søn til brasiliansk jiu-jitsu. Han er startet her for 3 måneders tid siden, og er super vild med det, så han glæder sig hver gang han skal hernede i hvert fald. Og i godt humør også, når han kommer fra træning. Der var lidt smådrilleri i skolen, og han kan godt være lidt usikker på sig selv nogle gange. Og så tænkte vi, lad os prøve noget kampsport for sådan at blive lidt mere selvsikker i hverdagen egentlig. Han er blevet meget mere selvsikker. Han tror mere på sig selv sådan i alting, og han er sådan mere afslappet. Han taler meget mindre om sådan nogle episoder, der kan være i skolen. Ligesom om det fylder ikke så meget i hans hoved nu, som det har gjort før. Mine 3 børn var meget glade første gang, de prøvede det. Jeg tror på, at børn får i hvert fald en balance, lærer sin krop at kende og lærer sig selv, sine styrker og svagheder at kende. Brian, hvis man ikke kender Brian og ikke ved, hvem Brian er, så er han den mest passionerede træner, jeg har mødt i alle henseender. Han lever sig så meget ind i børnene og træningen, som jeg ikke har set hverken hos nogle svømmelærer eller fodboldtrænere eller for den sags skyld pædagoger eller lærere. Altså han har den der ultimative indlevelse. Og det er jo sådan noget, børn kan mærke, hvis du er til stede som voksen. Jeg hedder Mina, og jeg træner i Helsingør Kampsportscenter. Jeg synes, det er sjovt, at vi sparer, og at træneren ikke er så hård, og han også kan være sjov. Så siger han, at man ikke skal give op, og man skal bare komme. Fordi at hvis præcis på det tidspunkt, hvor man er træt, er det bedst at komme. Jamen, det næste bælte, jeg skal til at have, det er sort bælte, som jo så er det højeste, man kan få inden for de forskellige kampsporter. Man siger gennemsnitligt, så tager det 10 år at få sort bælte, men jeg har også lagt rigtig mange timer i, og ja, så kommer det jo af sig selv. Det er jo bare at møde op, og så skal det nok komme henover. Jeg vil sige, at Brian som træner er en utrolig passioneret menneske omkring det her. Han elsker at undervise, og det vigtigste for ham, det er at se sine elever udvikle sig og hjælpe folk med at finde deres egen vej igennem tingene. Så han vil ikke have, at du skal lave noget på hans måde. Han hjælper dig og guider dig med at lave tingene på din måde, og få det så bedste ud af det, og få udviklet dig så godt som muligt. Alle er velkommen i Helsingør Kampsportscenter. Alle kan få noget ud af at træne, og det er lige meget hvilken alder man har. Og tør at træde ind ad døren, det er det første skridt. Så gør noget godt for dig selv. Kom ned og træne i Helsingør Kampsportscenter.